Muhammad Bajanac, 1-0-sejr i dag, matchvinder. Hvordan har du lige nu? Jamen, jeg har det super, super godt. Det er super dejligt at få scoret igen, og ikke mindst at få 3 point igen. Det har vi længtes efter i lang tid, og det er jo anden kamp, vi sidst vinder, så det er dejligt med en sejr igen. Hvor forløsende var det? Sådan, du nævner selv det længe siden, at vi har vundet. Hvor forløsende var det for holdet? Jamen, jeg tror, stemningen nede i omklædningsrummet efter kampen, det giver sig selv, at folk de er super glade og endelig får vendt en sejr, som vi har længtes efter i så lang tid. Og den kommer i efterkamp, ligesom sidste sæson. Men nu får vi nummer 2 sejr, så det er super dejligt. Og det virker jo til, at vi har en rigtig god plan, der lykkes til punkt og prikke i dag. Er det en rigtig holdindsats, der giver sejren ud i dag? Det er det 100%, at vi kommer ud med en masse power og energi, og det kommer bag på dem. Jeg synes, vi har haft lidt svært i nogle af de første kampe på sæsonen, at vi kommer lidt dårligt fra start, og vi har indkasseret nogle dumme mål, men i dag er vi virkelig, virkelig tændt fra start af, og vi giver 110% hver mand, og altså, det afspejler også sidst, hvor vi forsvarer kampen, at folk de smider sig ned, lægger sig ned for at vi skal forsvare den 1-0-føring. Ja, så skal vi vel også sende et par roser til vores målmand, Adrian Kampenberg, er nede i målet, der også lige redder et par stykker i dag. Altså, det er fuldstændig hjernedød, en af de der redninger, han har. Det er med stortåen, den største 48, han render rundt med. Så det er virkelig, virkelig imponerende, at han får reddet den. Og det er den redning, tror jeg, der holder os ind i kampen. Men udover det har han en masse redninger, som holder os ind i kampen. Men udover det, så har vi også nogle selvchancer, hvor vi kan få foran 2 eller 3-0. Men vi får dem ikke puttet ind, men 1-0 sejr, det er alligevel nok. Så alt i alt en rigtig god fornemmelse, vi kører hjem med i dag og kan bygge videre på. Det er super dejligt, at vi har jo snakket i en sæson, at det her DS Arena, det skal være et fort, og det skal være et sted, hvor folk de har det svært mod os, så det får vi vist igen i dag, at folk får det ikke nemt mod os her, og vi virkelig vil gøre alt for, at vi forsvarer den her hjemmebane rigtig, rigtig godt. Tak for det, Mo.